Rockbassisten Carsten Pedersen glæder sig til den 15. juli. Så kommer nogle af hans største helte nemlig og spiller i Roskilde. Dem her, et af verdens vel nok største rockbands, AC/DC. Det er jo kæmpestort, at AC/DC kommer til Danmark i det hele taget, fordi at AC/DC er jo dem, om du er publikum eller du er musiker, så er det dem, der har opfundet sådan hele den bog, som mange af os spiller efter i dag. Det er første gang, de australske rockveteraner optræder i Roskilde, men det bliver ikke på byens historiske festival. For bandet foretrækker nemlig at spille deres egne shows, og det håber man, der kommer mere af i Roskilde. Roskilde er jo musikmekka. Vi har jo Nordeuropas største festival her. Det, som vi mangler, det er selvfølgelig de store, meget store endagskoncerter. Metallica, Madonna osv., som jo er forbeholdt jyderne. Så derfor er vi rigtig glade og rigtig stolte over, at vi nu får så stort et endagskoncert. Roskilde forbinder mange med musik og festival, og Dyrskopladsen har da også lagt græs til nogle af musikkens allerstørste navne i årenes løb. Derfor var det også naturligt, at Roskilde skulle lægge græs til rockveteranerne. Vi er sådan set på stedet. Jeg ved jo så, at AC/DC's scene er næsten dobbelt så stor. Jamen det AC/DC kan, det er, at de jo siden de kom frem i midten af 70'erne har formået at skabe deres helt eget ret unikke univers, som er blevet kopieret, men aldrig rigtig er lykkedes for nogen at ramme helt den samme tone, og det er jo nogle ret primitive virkemidler, de har, men på den måde, de får dem sat sammen på, så virker det optimalt. Og så samtidig så har de jo gennem årene udviklet en række gimmicks, alt fra de her kanoner, der bliver fyret af under For Those About to Rock til kirkeklokken, der bliver ringet med, når de spiller Hell's Bells, og til Angus Young, og der optræder i en skoleuniform, som jo er ikoniske og har en kvalitet, der gør, at de rækker langt ud. AC/DC er jo helt oppe i den store liga med alle de andre store ting, altså med Rolling Stones, Madonna, eller hvad der nu kunne være af kæmpe navn. Der ligger de jo helt oppe i førerfeltet. Så det er da kæmpestort. Da AC/DC sidst besøgte Danmark i 2010, spillede de på et fyldt Casa Arena i Horsens, og koncerten i Roskilde er også for længst blevet udsolgt. De 55.000 billetter blev revet væk på under 2 timer.